Hvad har du lavet den her uge? Jeg har været med til at lave film. De ikke så fantastiske fire. Hvad har været det hårdeste den her uge? Det har nok været at skulle være udenfor så lang tid i skoven. Det er for meget frisk luft, og det er skide koldt. Christian har været fokuseret og har fået sagt de ting, der skal siges, når vi skal i gang. Og vi har fået lavet alt det, vi skal have lavet på rimelig god tid. Jeg synes, den er blevet rigtig god. Jeg kan godt lide at spille. Det er godt sat sammen, og redigeringen er også rigtig god. Har det været sjovt at prøve noget anderledes end normalt skolegang? Ja, helt bestemt. Det var helt fantastisk at få lov til at have ansvar for andre mennesker og få et større projekt og prøve at lave noget andet end normalt skolegang. Det var fint.